Jeg har hørt, det er dig, man skal have fat i, hvis man skal blive hørt og komme ud med reklamefilm og sådan noget. Jamen, der har du hørt rigtigt. Altså, det er mig, man skal have fat i der. Nå, men det lyder fedt nok. Hvad har du ligesom lavet før og sådan noget? Jamen, jeg har lavet mange ting. Altså, jeg har blandt andet med Aqua tilbage i 90'erne. Altså, der var jeg med inden over. Nå, det lyder imponerende. Det er der har skabt deres kæmpe reklamesucces, de har haft. Ja, altså, man kan godt sige, at jeg var faktisk Aquas ansigt udadtil på en eller anden måde. Altså, det var mig, der stod for René Diffs hårpragt, simpelthen. René Diff var han ikke skaldet? Reklamer handler om 3 ting. Biler, både og sex. Jamen altså, biler, der har jeg en ret fed Mercedes på hånden. Ja, goddag, du taler med Morten fra barsektionen af. Jeg kunne godt tænke mig at låne en Mercedes, hvis jeg kan. Man kan jo ikke bare komme ud og låne en Mercedes. Men du ved jo slet ikke, hvad den skal bruges til. Det er lige meget, man skal bruge til. Du kan ikke låne, man kan ikke bare komme og låne. Hvad med en billig en? Har I en billig Mercedes? Billig Mercedes? Har I ikke bare... Jeg er ikke på den måde, men har I ikke et eller andet, som jeg bare kan låne? Det skal være en fed en. Kan du lægge et depositum på 50.000? Hej mor. Nej, jeg er inde i byen. Jeg vil bare høre, om du ikke havde nogle penge, jeg kunne låne. Det er fordi mit kort er knækket, så jeg kan ikke hæve, og jeg kan ikke hæve så meget af gangen. Det er jo til udbetaling til en lejlighed. Både. Jeg har faktisk også en ret fed båd. Vi bare tage det her. Med hensyn til sex, der tror jeg i hvert fald også godt, jeg kan skaffe en nære. Nå, lækkert. Jamen altså nærekvinder og sådan noget, den sorte booty, altså det er meget inden for tiden. Altså det er rigtig godt, altså at have med. Ja, det er så en lille næredreng. Altså. Ja, vi får det til at fungere. Altså vi finder på noget. Lad os komme i gang med det. Okay, fedt nok. Lad os vente. Ja, lad os bare gå ind, så. Hej, jeg hedder Morten. Det er mig, der har lavet barsektionen. Se. Barsektionen er en app, der viser dig rundt i det danske natteliv. Så uanset om du har lyst til en lækker martini eller en fadøl, så er det barsektionen, der viser dig vejen rundt. Morten, jeg bad om gode tips. Uanset om du er til Nick og Jay eller Kjeld og Hilda, så er barsektionen appen for dig. Men nok snak, nu til en lille demonstration. Appen her er smart på den måde, at den også virker til iPhone 5, og så kan du finde de barer, der lige ligger i nærheden, og se, hvad tid de åbner og lukker, hvad priserne er, og så videre, og så videre, og så videre. Så hvis vi finder en tilfældig bar her i København eller andet sted, så kan vi lige se, at der er ingen entré og garderobe, og en aldersgrænse, nogle åbningstider, lille beskrivelse, en øl, 30 kroner, nej 2 stykker faktisk, og en rutevejledning. Og så finder vi lige den via Google Maps. Således. Så download appen gratis i dag, og gør din fremtidige bytur meget nemmere. Barnefonden. No. You're supposed to say barsektionen. Barsektionen. One more time. Barsektionen.